Halløjse, gode goddenner, og velkommen til LEGO DC Supervillains. Og ja, jeg har haft lidt besvær med at optage det her spil. Ikke fordi, at spillet har været problemer med mit optagelsesprogram, mere fordi, at jeg ikke har kunnet finde ud af at sætte op mit optagelsesprogram. Så jeg har faktisk optaget, troede jeg, 3 timers indhold til min kanal. Så det gik ikke særlig godt. Lad mig bare sige det på den måde. Så ja, faktisk kan jeg lige gå hen og vise det her. Se, jeg har spillet nogle gange nu, og det har altid gået galt. Ikke fordi at... Jo, fordi I skal undre mig. Det er præcis derfor, jeg gør det her. Det er den eneste grund til, hvorfor jeg gør det her. Fordi jeg kunne lade som om, det aldrig var sket, og så bare gå videre med min dag. Men det gider jeg ikke. Det har været for meget smerte, altså. For at ligesom vende tilbage til spillet. Jeg havde nemlig lovet det første spil, jeg vil vende tilbage med, det vil være et Lego-spil. Der var et forsøg med, jeg tror det var Star Wars, Lego Star Wars, men desværre har jeg ikke lige det spil på min computer. Og ja, jeg vælger at spille på en computer, fordi at, helt ærligt, jeg er forelsket i tingene lige nu, så det kan jeg ikke undgå. Vi kommer til at starte et nyt spil. Jeg lader som om, jeg ikke har hørt nogen jokes der før, og Så hvis det er fordi, jeg ved, hvordan man gør nogle ting og så videre, så er det fordi, jeg ved, hvordan man gør de ting der. Kom ind, Commissioner Gordon. Vi har en rapport om en break-in i Wayne Tech. Rapporter om laughter og grøn gas. Sounds like a certain someone. I'm already en route til Strikers Island med vores special suspect. Call in Detective Bullock. He can look into the break-in. Sure thing, boss. Enjoy Metropolis. It's always sunny in Metropolis. Talk about your right side of the tracks. But even this place isn't without its problems. Hello? Commissioner Gordon. Officer, I'm expected. Is everything ready? Sure. yes, sir. Thank you, officer. Stay frosty. Good day, sir. Frosty. Jeg kan godt se, at oversættelsen af det joke ikke fungerer så godt. Ja. Normally, our precinct wouldn't ask for the help of someone with your reputation. But since you're the closest thing we have to an expert in these matters, I need to ask you what you make of this. Okay, ja, man får nemlig lov til at lave sin egen lille superskurk her, som jeg har gjort en del gange. Okay, så det er en figur, de har sat op. Okay. Jeg vil gerne lave vores egen figur, så det bruger vi lidt tid på. Jeg ved det, det er afgjort vigtigt det her. Der er rigtig mange indstillinger, og det er ikke fordi, jeg ikke gider gå i dybden med det, men jeg ved ikke. Nu har jeg gjort det 3 gange. Har jeg sagt det? Eller det er faktisk anden... Jo, det er 3. gang nu. Ja, I kommer til... Det er faktisk... Det er hele episoden i dag. Det er mig, der brokker mig over det. Vend jer til det nu. Jeg har tænkt at lave sådan en frostmand-agtigt noget. Fordi jeg synes, det vil være ret cool. Hov. Kan jeg ikke... Nå, okay. Øjenskyen, det er måske en anden en. Og så ved jeg, der er Monopol et eller andet sted. Der var den. Sådan. Yes. Og... Hvad er det her? Det er selve hårdt, og det vil jeg gerne have sådan... Jeg vil gerne have rødt der. Ildrødt. Og... Det er hans... hans... Hvad hedder det? Oprisværk? Hans rynker? Jeg ved ikke. Ja. Hans farve på rynkerne. Afgjort vigtigt. Det mener jeg. Et eller andet. Og så er det hans øjenskygge. Øjenskygge, ja. Jeg tænker sådan, så meget mørkblå her. Ja, perfekt. Og så vil jeg gerne have noget hår. Jeg ved, der er noget, jeg godt kan lide hernede. Det er det her. Boop. Og... Lad mig se, jeg mener den der rød. Ja. Og hvad skal den der være? Skal den ikke være sådan mørkeblåt her? Jo, den skal altså. Det er perfekt. Og så er det armene.
Der kan vi egentlig bare vælge at farve det hen til rød. Og så skal vi have noget den her. Oh. Se, hvor er du? Den der? Nej. Nej, ikke godt nok. Der må være noget bedre. Ah, der var den. Sådan der. Det er perfekt. Beklager lige det. Lige 2 sekunder. Så må jeg bare være inde i heden i stedet for. Og smelte. Fordi der er larm udenfor. Yes. Meget professionelt, Kevin. Der var ikke nogen, der opdagede den der manøvre, at du lige gik væk fra mikrofonen og ordnede et eller andet. Yes. Oh. Nej, jeg vil gerne have den blå der. Yes. Nå ja, sko. Sådan der. Og sidst, men ikke mindst, vores bøn. Nå, jeg vil gerne have den der. Og så skal det her være sort? Ja, sort sko. Perfekt. Jamen, det er jo perfekt, det her. Nå, det er min figur. Vi skal også lige have ændret evnerne. Jeg vil gerne have sådan noget frostværk der. Og den bliver... Sådan en blålig der. Ja, hvad er det næste? Nej. Nå, jo, det er rigtigt. Jeg ved ikke lige. Jeg tænkte, det var, at man skulle vælge en anden evne. Det var... Jeg er slet ikke vågen åbenbart. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Så skal vi have... Blålig. Og så skal vi have den der... Den kan være rød. Bare for at gøre det anderledes. Og så den der... Jordslag ting. Ja. Beklager, jeg... Sådan der. Yes. Det ser godt ud. Godt. Så personlighed. Så kan jeg vende livbarn. Jeg ved, der er blå et eller andet sted her. Grøn blå. Lad os tage den. Hastighed. Nej. Jeg tænker, at det jeg har lige nu, det er faktisk helt fint. Sådan der. Våben. Det skal være en skydepistol. Og jeg vil gerne have den der. Og det må gerne være blå. Og den der. Hvad er det her? Højre våben. Begge våben. Ah, okay. Sådan. Yes. Jamen, det ser jo pragtfuldt ud, det her. Grundlæggende oplysninger. Vi kalder ham, Ulf. Ulf, Frost. Ulf Frost. Kevin. Dårlige jokes. Ja, det var det. Godt, lad os komme videre. Woo, vi fik Ulf Frost. Woo. The suspect was apprehended at a laboratory break-in. The lab belonged to an old colleague of yours, Mr. Luthor, Professor Ivo. Professor Ivo, I still fail to see what a break-in has to do with me. The good professor and you were mixed up with the Amazo project. The android capable of stealing powers from superheroes. If our suspect has acquired similar abilities, they have the potential to become a huge threat. Maybe if you cooperate and decide if they're a danger, we could see about knocking a couple of decades off your sentence. Very well. I've no interest in yet another superpowered loser in the world. Who designed your costume? Hey! This one doesn't say anything. Commissioner! In flat costume. Someone stole my donuts and my uniform and... No, oh, wait. There they are. What? Donuts! Oh.
Hello, Mercy. Better late than never. Let's get out of here. Oh. This is the point we escape. Come on, rookie. You're with Lex Luthor now, the greatest ever criminal mastermind. Are you sure about this? If nothing else, rookie will be excellent cannon fodder. Hey! Ja, det er sandt. Jeg er ret god til det. Okay. Så første plan, flygt fra fængslen. Anden plan, kommer vi til. Så vi skal derop, yes. Og laser. Der er den der. Ja, jeg har prøvet den bane her nogle gange. Ja. Sådan der. Så jeg har en vane med at bare skulle prøve at se om jeg ikke at smadre alle de ting som muligt, så jeg kan få så mange mønter som muligt. Ja, I ved. Standard ting. Ja. Ja, sådan der. Godt. Og ja, vi skal lige smadre den der. Og det her. Piu, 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 piu. Åh, oh, jeg ramte noget. Jeg mener, plan. Ja, helt klart. Sådan der. Åh, oh, forkert knap. Sorry. I think we've got company. Such rude interruptions. Let's remind them who they're dealing with. Yes, så skal vi op og slukke for generatorerne. Yes, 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 yes. Hoja! Ja, ja, vi kan få at skifte figuren. Godt. Hoja, hoja! Hoja, ja, hoja! Oh, nej, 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 nej. Ikke slå på mig. Det er ikke særlig pænt. Åh! Hej, hør! Ja! Wow! Yeah! Og bare lige for at sige det, altså lydeffekterne, de er helt afgjort vigtige, altså. Uha. Jeg kan jo selv engang gøre tanker omkring, hvis jeg ikke gjorde det, hvad der var sket. Sådan der. Okay, jeg mener, at min figur kan gøre det her. Ja. Piu, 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 piu. Bum. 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 Hvad har vi herhenne? Der er et eller andet billede her, men jeg tror ikke... Jeg har den rigtige figur, der kan gøre det der. Hvad har jeg? Nej. Sorry. Piu, piu, piu. Sådan der. Hop. Nej, gå væk. Okay, så skal vi have... Åh, oh, lad være! Hvor er det dog høfligt? Hey! Nu stopper vi! Sådan her. Hup. Op med os. Nå, jeg glemte lige at tjekke den anden side, selvfølgelig. Alex Luthor nok ikke lige den hurtigste, men jeg skal have de her penge. Sådan der. Er der noget mere? Oh. Oh, yes! Money! Og oh, vi har nogle jernkasser, vi er i kortene. Cool. No doubt this is something that requires enhanced abilities. Og hvorfor hoppede jeg internet? Jeg skulle være her. Ja, det var faktisk fuldstændig planlagt, det der. Ja. I'll have this taken care of with ease.
Raketter. This is no joke. Someone of my ja. Plan lagt. Plan lagt. Ja. Yes. Sehr gut. Hoppa be. Money. Hoppa be. Money. Hiya. Ja. Hej betjente. Vi ja, prøv at flygte. Jeg har ikke en god en. Ja. Bra. Sådan der. Og så Mercy. Booyah. Åh, hej venner. Penge. Vi er så tæt på. Money. Bobby. Little colleagues. Glad to have you with us, Cheetah. Grundy. You'd better be serious about getting us out of here, Luther. Oh. Who's that with you? A new friend for Grundy. I hate to break up the reunion, but shouldn't we be making tracks? Quite right, my dear. We'll need to activate Grundy, the elevator to get where we're going. Up me hin. Wee. Sådan der. Hup. Og sådan. Og hun er god til at lave de der hurtige nedslag. De der nedslag, de er rigtig gode til at få smadret så meget som muligt på kort tid. For at få så mange penge som muligt. Ja, yeah, det er vigtigt. Ej. Wee! Na. Yeah. Money. Vi er så tæt på. Knap. Så den der. Og den her. Yeah. Og så skal vi lige have samlet det her. Okay. Og så skal vi lige aktivere den her. Den der. Sådan. Booyah. Okay, lige to sekunder. Vi er der næsten. Bobbe! Ja, sandskurk! Vi er gode! Oh yeah! Men jeg tænker også, det er et godt tidspunkt til at afslutte den her video, som
forhåbentlig kommer til at være en video, der fungerer. Ja, jeg har ikke så meget at sige, udover at have en fantastisk dag alle sammen, og farvel.